Det er sådan, at til et hvert mål, mennesket ønsker at opnå i sit liv, så er der nogle midler, man gør brug af for at skulle opnå de her mål. Allah subhanahu wa ta'ala, han har nedsendt lov og regler for, at vi skal gøre brug af de her som midler til at skulle opnå både succes og perfektion i det her liv og i efterlivet. Lov og regler er med til at organisere menneskets liv og samfund, hvilket gør, at man individuelt og kollektivt kan udvikle sig og bruge det som et springbræt til at skulle opnå den her perfektion. Men på lige fod med, at lov og regler også er til for, at man bruger det som et springbræt til at opnå succes og opnå perfektion, både for individet og samfundet, så er der også med til at afholde mennesket for at skulle falde i korruption og ødelæggelse. Derfor er det utrolig vigtigt for et hvert menneske, som ønsker at opnå perfektion i dette liv og i efterlivet, at man lærer omkring de her lov og regler, da de fungerer som det første trin i mennesket og samfundets rejse på vej mod den her perfektion. Og af den årsag, så sagde Imam Sadiq alaihi salam, at lære et ord omkring, hvad der er tilladt og forbudt fra en sandfærdig person, betyder mere for Allah subhanahu wa ta'ala, end alt, hvad der er i det her verdslige liv. Så for at sikre os, at vi gør brug af de rette midler til at skulle opnå succes, så er det vigtigt, at vi lærer omkring de midler, som skaberen selv har bedt os om at gøre brug af, da han er målet og kender til den sikreste og nemmeste vej til ham.